Altså, der står her i kataloget, at man kan komme helt tæt på dyrene i Jesperhus. Og jeg har jo altså taget noget lorifoder med her. Det er altså noget nektar. Og det vil jeg prøve at servere, så kan vi jo se, om man kommer tæt på. Ja, så skal jeg se her. Om vinteren, der bliver det fodret på de her standere. Og så er det altså bare at se, om de kommer. Ja, så er der altså serveret, lorier. Jeg kommer og spis. Er det der? Ja, så kommer de. Jeg tænkte, det er i hvert fald stærkt. Ja, ja, men det er nektar, det er rigtig godt. Så ved du godt. Jeg bare spis. De stakker altså rigtig højt, man får næsten ondt i ørerne. Så der. Hvor længe har jeg set jer, Martin? Så. Og nu skal jeg altså lige se noget her. Sidder du så, ikke? Hej, hvad laver du deroppe? Hej, sidder du godt deroppe? Er det godt udsyn? Nej, ikke noget med fugleklatter, vel? Er det ikke meget sjovt, Martin, at have en fugl på hovedet? Den er venlig. Den er hyggelig. Og det er altså noget af det, der er rigtig fantastisk ved at være her i Jesperhus. Det er, at man kommer helt tæt på dyrene, og der er ikke noget bur imellem os og dyrene. I snakker! I snakker!